så kan godt være, at internettet lige ryger kort. Skal vi sådan her? Vi skal lige finde en telefon, der kan lyse. Hvad kan jeg bruge det her? Så vi tager den her. Der er der.
Godt smadret. Jeg spørger, at du ikke bliver kidnappet. Nu gør I mig bange. Nå, skal jeg få hentet grillmaden, og så skal vi få lavet det her. Det er helt sikkert. Det er jo... Og vi er som sagt ved at få varmet grillen op. Fuck, det ser dumt ud. Når man ser på det sådan fra afstand. Hvad, chat? Kan man godt grille om vinteren? Det ser koldt ud. Chat, hvor koldt tror jeg har det lige nu? Sådan umiddelbart gæt. Jeg tror, vi gør sådan her. Jeg tror, det tilføjer mere. Se, nu er jeg ikke så kridhvid. Okay, jeg er stadig kridhvid. Hvad fanden skal vi lige gøre? Vi kan... Det er bare sådan ikke... Jeg føler, flasher den ikke lidt for meget, den her. Altså, hvis vi nu... Hvor langt er for... Okay, man kan faktisk sætte den ret højt op. Så synes vi bare sætter den så højt op som muligt. Og så vil vi bare pege den helt ned. Sådan her. Hej Arke, hej Vestern, godt se dig. Man kan grille hele året rundt. Det er i hvert fald lidt koldt at gøre det. Sådan, og det vi gør, det er, at vi sætter lige den ene halvdel af grillen på middelvarme. Og så sætter vi den anden halvdel på sådan fuld varme. Så vi ligesom kan få noget kontrast, og kan se, at blinden er slået helt vildt. Sådan. Og det skulle det nok derfor, jeg så vidt. Sådan. Så det er det, vi kommer til at gøre. Når du ser sød med den hue. Altså, kan vi lige få en etter i chatten, hvis jeg ligner Lille Per? Sig, du gider grille uden nu, Resvig.